Vi vil gerne fortælle om Hajj og ritual-mytemodellen, som er opdelt i 3 forskellige planer, hvor det første er det rituelle plan, og det rituelle plan omhandler den konkrete udøvelse af et ritual. Når vi taler om Hajj, så er det en pilgrimsrejse til Mekka, hvor mænd og kvinder skal gå 7 gange rundt om Kaabaen mod uret og kysse en hellig sort sten. Og imens man går, skal man sige trosbekendelsen og den særlige valfartsbøn. Derefter løber pilgrimen 7 gange frem og tilbage og drikker af Zamzam-kilden. Og herefter der vandrer de til Mina. Og næste dag der vandrer de til Arafat-sletten, og her hører de en prædiken og beder og dvæler foroverbøjet imod Mekka. Så tager de til Muzdalifa-sletten, og på vej tilbage til Mina finder man 7 små sten, som man kaster på 3 søjler, som repræsenterer Satan. Og herefter der kommer der en stor offerfest, hvor de slagter nogle dyr. Og derefter sluttes det så, og man kan så gøre, hvad man vil. Andet plan er det mytiske plan, og det mytiske plan omhandler baggrunden og historien bag det her ritual. Hele pilgrimsrejsen udfører man for at gå i profetens fodspor. Man viser sin underkastelse for Gud ved vandringen omkring Kaabaen, og sin respekt for Muhammed ved at tage den her lange vandring, og for Abraham, som genopbyggede Kaabaen. Fordi han var lydig over for Gud ved ofringen af Ismail. Løbet frem og tilbage er en påmindelse om da Hagar og Ismail ledte efter vand i ørkenen. Steningen af de 3 søjler symboliserer, at man stener Satan, fordi han prøvede at lokke Abraham fra Guds vilje. Og offerfesten er en fest for Abrahams lydighed og for Guds barmhjertighed. Med hensyn til, eller sat i perspektiv til Rachel Ashgar, som er med sin familie på valfartsrejse. Og den her valfartsrejse har stor betydning for familien. Udskillelsesfasen inden for Hajj. Det er jo, man kommer ud af sin normale kontekst, og ens ritualer bliver brudt. Og man får hvidt tøj på, man tager sit normale tøj væk og får nyt tøj på. Så skal man lære at afholde sig fra sex og andre ting, som man må ikke dræbe ting, dyr og træer. Og det er altså et helligt sted, så det er ikke, hvis man ikke er muslim, må man ikke komme der. Og det er også gjort op med det her ki, der normalt er inden for muslimer, med mændene, der er øverst herinde. Under pilgrimsrejsen, der er alle lige. Den liminale fase inden for Hajj, hvor selve overgangen fra den gamle til det nye, det er, at man starter med at gå 7 gange rundt om Kaabaen ved Mekka, og derefter til Mina, hvor man overnatter. På anden dagen går man videre til Arafat, som tager 6 timer ved at vandre og en halv time i bus. Og om aftenen går man så tilbage til Darifar, hvor man overnatter. På 3. dagen går man tilbage til Mina, hvor man kaster opsamlede sten efter 3 søjler, som symboliserer Satan. Om aftenen holdes der en arrangeret offerfest, hvor der bliver slagtet mere end 500.000 dyr, som får, geder og kameler. Indlemmelsesfasen. Det her, at personen nu lever i en ny kontekst med nyt ritual. Her udveksles gaver og holdes en masse taler. Efter offerfesten kan man nu forlade den hellige tilstand og skifte tøj tilbage til sit normale tøj. Nogen vælger flere religiøse tiltag.